keep top rope, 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 keep top. Tip top, tip top, tip top, and top. In show, he stole a big fat man. Tip top, tip top, he clown around. Tip top, tip top, tip top, and top. Sikken sjov dag, vi har haft med at hjælpe Dr. Andersine med at få det mærke. Hvilken musketing brugte det til at hjælpe Dr. Andersine med at trække Plutus legetårn ud? Legetøjspinsetten. Hvilket dyr hjælper os med at nå de grønne æbler? Det var da giraffen. Hvilken musketing gav os penge, så vi kunne købe springbønder til Anders? Spargrisen. Og hvad brugte vi til at se nærmere på sorte pæs prikker? Det var på særelsesklassen. Sikke en tip-top dag. Tip-top, tip-top, tip-top i det tag. Se en helt ny dag, venter kun på dag.